sig lidt. Skal ikke se noget der? Så nu han skal trykke ned. Ja. Og så tænder den. Bare tag Marias møg. Ja, den her lighter ikke bedre. Du skal ikke trykke ned i den, du skal bare trykke rundt. Skal jeg prøve det? Gør det sådan hurtigt. Ja, så min lighter, det er sådan... Jeg har altså også... Han har tryk-lighter her. Tag den her. Tag den Maria. Anders. Jeg giver ham... Nej, Anders her. Ja, den trykker man bare på. Okay, det var noget for andet, altså det. Så er det jo rigtigt. Ildevandet, du! Var det det, Anders? Ja, det var det.